Nuren og Jovis ved isranden. Nuren sad ved isranden og skumlede. Jovis skumlede ikke. Hun sprang rundt og snusede til alle de dejlige sommerdufte. Er til rullede hun sig i et øjsel fra en sæl, eller gav sig til at tykke på en pilekvist. Man skulle være en hund, eller en måge, sejle gennem luften på den friske vind, dykke med sammenfoldede vinger gennem lufthavet, og ramme vandoverfladen med et plask. Kommer op med en blank fisk i næbet og sluger den. Klup! Nuren var sulten. Sur og sulten i den rækkefølge. Sur, fordi hun ikke var en dreng, og sulten, fordi jagtlykken denne sommer ikke ville tilsmile bogpladsen. Hun plukkede en af de lyslille af skydeblomster, og lavede en lykke på stilken, så lykken sad lige bag blomsterhovedet. Så tog hun sigt og knipsede blomsten af. Den ramte Jovis lige på næsen. Jovis kunne godt lide den leg, og haps, spiste hun blomsten. Nå ja, man kunne jo også spise nogle blomster. Hvis ikke det lige var, fordi hun var ved at være godt træt af blomster og urter og rødder og bark. Nu er den fablet om at komme hjem til ildstedet, hvor hendes mor ville have gryden i kog. Moms! Det skulle mæske sig i mammutkød og suppe, Mm, intet var så godt som mammutkød, men lige nu havde de intet. Nurens far, Darn, og de andre jægere havde for ikke så længe siden forsøgt at jage en ordentlig klippet ud over en skrænt, så de kunne dræbe den med deres kastespyd, hvis ikke den omkom ved styrtet. Men jagten havde været forgæves. Mammuten var undsluppet, og der var ved at være smalhals på bopladsen Siden vinteren, hvor jægerne havde nedlagt en stor uldhåret unge fra sidste sommer, havde de ikke haft held med jagten. Mammutkødet havde Daren og de andre mænd lagt i isfjorden, så det kunne holde sig frisk i lang tid i det kolde vand. Men nu var den sidste gnalling spist, og de levede næsten udelukkende af, hvad kvinderne kunne finde af rød og urter. Nå, jægerne havde måske held med at nedlægge et regnstyr. Regnstyrkød var nu heller ikke så tosset, Faktisk var Nuren ude for at samle kvan til endnu en omgang grønt suppe. Hendes mor, Sir, havde bedt hende om det. Selvfølgelig var det ikke Nurens bror Gej, som måtte afsted med pilekurven. Gej var med Dan og de andre mænd på en længere jagttur, som ingen vidste, hvor længe ville vare, og om jagten gav kød til bogpladsens gryder var usikkert. Der var langt mellem mammutterne, der bare af til kom streifen, og renerne og uokserne måtte de drage langt for at møde. Hey. Det måtte være hovedet af en sæl. Nuren så noget poppe op derude i vandet. Nuren var ikke sikker, men ved tanken om en lunds frisk sællever begyndte hendes tænder at løbe i vand, og maven rumlede af forventning. Tanken om det velsmagende kød, som de nok heller ikke fik i dag, fik Nuren til at kalde på Jovis. Nu ville de hjem og have mad. Men først lige samle noget kvand, og så ellers hjem og spise grøn suppe. Jovis. Jovis, Jovis, Jovis. Mærkeligt. Jovis var bopladsens tamste hund, som ellers plejede at komme, når Norden kaldte på hende. De fleste af de andre hunde var halvvilde og havde ikke engang et navn. Jovis havde, for Norden havde selv fundet på det og givet det til hende. Og nu var hun Nordens hund. Jovis betød hvid, og det var hun hvid som sneen, og hendes øjne var isblå. De andre hunde havde grønne øjne, som ulvene. Nu kunne Nuren se en hvid prik mod den grålige isbræg, der som en kolossal stribet tunge strakte sig ud i isfjorden. Prikken bevægede sig, og Nuren hørte nu også lyden af Jovis, der halsede, som om hun var på jagt. Måske havde Jovis fundet en sæl, sikkert en lille hylder, som var blevet forladt af sin mor, og som man nu lige så godt kunne slå ihjel. Mad! Rigtig mad, tænkte Nuren og blev glad. Når hun kom hjem med fangsten, måtte de andre få lov til at smage den rå sælelever. De ville kalde hende Lille Sæljæger, og siger, at Dan ville være stolt af hende. Nøjagtigt som sidste sommer, hvor Gej havde fundet en næsten død sælunge, som man havde smadret hovedskallen på med en stor sten. Gej havde været stolt som en ørn og havde hjembragt sælungen til bogpladsen med blodet silende ned af sig, og han havde vigtet sig med sin store bedrift i dagevis. Tanken om det varme sælkød og duften af den lækre rå lever fik Norden til at løbe stærkt. Over mod dren og den hvide prik, som hun stadig kunne høre give hals. Efterhånden som prikken blev større, kunne Norden nu også se en anden prik, der havde været skjult bag en isklump. Den var alt for stor alt for brun til at være en sæl. Nuren indså, at det her ville blive meget større og meget bedre end den lille sælungefangst, som gej havde haft held med sidste sommer. Det her ville gøre Nuren til store mammutjæger. Mindst! Jovis havde allerede et godt tag i det store dyrs snabel. Som om hun troede, hun kunne slæbe fire tons pels, knogler, stødtænder og kød nogen som helst steder. Nurens blod pumpede i tændingerne, og hjertet bankede vildt efter løbeturen, men det her var for stor en fangst for hende alene. Hun måtte hente hjælp på bogpladsen. De andre kvinder og piger måtte hjælpe hende. Men ikke mammuten var næsten død. Den lå på maven med benene strakt med et tomt udtryk i de store, brune øjne. Og før nuren nåede helt hen til dyret, sænkede det hovedet med et suk. Jovis! Jovis! Hvor bliver du af? Vi skal hjem og fortælle om vores fangst. Jovis, der havde sluppet sit tag i det store dyrs snabel, var nu omme bag ved kæmpens krop, og havde åbenbart travlt med et eller andet, som nu hun ikke kunne se, hvad var. Men hun kunne høre, at Jovis sluprede. Så så hun, at Jovis havde tænderne i en glimtende blå og rødfarvet, snået streng, som kom ud af mammutens bagkrop og endte i en slags sæk. Sækken bevægede sig. Noget og sig som en hugo om i den ene ende af sækken. Nuren var nu ikke i tvivl om, at det, hun og Jovis lige var blevet vidner til, var en mammutfødsel. Åbenbart en svær fødsel. Så svær, at moren nu var død, og ungen nærmest også. Og dog, der var vist stadig et spredt i den lille snabel derinde, i den slimede sæk. Nuren jagede Jovis væk derfra og gav sig til at flå i sækken, som omsluttede den lille mammutkrop men fosterhinden var sej og ville ikke give sig. Så smadrede Nuren en flintesten og brugte en af de skarpe flinteflækker som kniv. Det var straks bedre. Brune, våde uldtårter kom til syne, og Nuren kunne se, at der stadig var liv i den lille. Så skete det, som Nuren resten af sine dage ville huske, og som hun ville fortælle videre til sine børn og børnebørn. Men i lang tid var det en hemmelighed mellem hende og Jovis at det også kom til at betyde, at hun resten af sommeren kom til at sætte pris på grøn suppe, at det syntes hun betød mindre. Men en pludselig kraftanstrengelse løftede mammuthunden hovedet, så stemmede den de store forben mod jorden, og derefter bagbenene, så den nu stod op, ikke en meter fra Nuren. Både Nuren og Jovis ved over rumplede nogle skridt baglæns, de søgte begge hen bag den store isklump, der på afstand havde skjult de to mammutter. Nu så de moren vende sig mod ungen. Den puffede nogle gange med snablen, så den lille kom op og stå. Efter lidt tid på bævende ben, søgte den ind under morens bu og begyndte at sutte mælk i sig. De sad lidt og så den lille mammutunge dige. Det her fortæller vi ikke til nogen, Jovis. Det er vores hemmelighed. Kom, vi skal have fyldt kurven og så skal vi hjem og have suppe. Grønt.